Hvis jeg har fisk-time eller sådan noget. Jeg lægger nemt her til. What up? Can we do this truffle here? Fred. Maria, så er det ulykkeligt. Hvorfor står det hele på engelsk, og det hjemme, det står det står ikke på... Hun er på min telefon. Hvad siger man, ja eller nej? Ja! Ja! Okay. Den er lille telefon. Den er armene med det. Det ved jeg ikke, jeg siger. Ja, bare lige. Det er simpelthen det kommer piger til. Ej, prøv at lade være, jeg også det. Og for der er så tosset med det samme, så må jeg filme den af strik. Og jeg siger min bag, at jeg hvad skal. Okay. Og der er så Karoline. Karoline der. Det er ikke Karoline der. Nej, det er Bjerg. Det er ikke det. Hun er røv. Den kan ikke noget sige. Det skal man ikke sådan her. Det er for grej, og det går væk. Det er røv. Nej, nu samler om 2 sekunder. Jamen, jeg er også i lufter.